Hos Fyns Kranudstyr holder vi vores almindelige åbningstider hele sommeren, gældende for alle vores afdelinger i Odense, Aalborg, Esbjerg og København. Du kan selvfølgelig også handle på vores webshop døgnet rundt på fku.dk, hvor vi leverer fra dag til dag. Se mere på vores hjemmeside eller ring til os på 70 15 20 15.